Du kan nemt selv lave marcipan påskeæg, hvis du har sådan en træruller. Dyp dem i chokolade og pynt dem bag efter. Susanne her, hun står for alt det med konfekten. Og John, han kan simpelthen selv lave de her træruller på eget værksted. Så besøg dem eventuelt Ollerup Det Søde Liv. For et halvt år siden, der besøgte Susanne, Ole og jeg inde i Køkkenfrik i Svendborg. Og hun viste os, hvordan vi laver flødeboller. Øj, fik jeg væk. Det er godt nok lækkert. Så i dag er det blevet Ole og min tur til at besøge Susanne. Godmorgen, Ole. Godmorgen, Martin. Og nu skal vi se på din hjemmebane. Du er inde og besøge mig i dag. Ja, skal vi se, at du laver. Her træder vi faktisk ind i Susannes gårdbutik. Og vi skal jo prøve at lave marcipan påskeæg på de her æggeruller, som jo bliver lavet meget lokalt. Det må man sige. Ja. På matriklen. På matriklen, ja. Vi har to størrelser. En lille og en stor. Man lægger bare lige sådan forrullet der, og så kører man lige nogle gange. Wow. Prøv lige at se et flot æg her. Skal du ikke prøve? Det skal jeg da. Det gik jo perfekt. Ja, den er jo fantastisk. Du får, det er et fantastisk arbejde med træ. Du får en ensartet æg, som I kan se. Så det er perfekt, hvis man skal lave sit eget påskeæg. Jeg har tempereret chokoladen. Så drypper den heller ikke så meget mere. Så sætter vi den til tørre igen. Vi ser, om det her kan lade sig gøre. Så det er ikke mere på. Inden man kommer chokolade på, er det altså vigtigt. Det er virkelig vigtigt, at marcipanen er tør. I kan se, det er den der, vi lige har lavet her for 2 minutter siden. Og det var den der, jeg lavede i aftes. I kan se forskel på størrelsen også, at den her, den er tørt ind. Man kan faktisk også høre forskellen. Her er der ikke noget lyd på. Det er der her, hvis I kan høre det. Hvis ikke de får lov til at tørre, så trækker fedtstoffet fra mandlerne ud igennem chokoladen. Og så bliver det kedeligt og gråt og uappetitligt. Det skal det jo ikke være, jo. Her kommer der farve. Det skal vi lege med i hovedet. Det kan du tro. Jeg har lige fået en idé. Vi skal lave en gulerod. Ej, den er da flot, hva'? Det er den. Den ligner faktisk den, vi har ude i haven. Ja. Med ormehuller i. Ja. Og Susanne, du siger, at det er de der ruller der, de er lokalt produceret. Ja, ved du hvad? Det er lige herovre, det her inde, der sker. Så er det indenfor. Ja, lige nu der skal jeg til at lave håndtag i den her. Ja. Der er larmet lige lidt. Og hvor mange laver du på et år? 150 om året. Så, ja. Så det bliver glat. Hvor lang tid tager det at lave en enkel? Det er svært. Altså, der er mange processer i det, fordi så skal jeg lave nogle lister til at lime på siden her. For styring. Styring af den der. Ja. Og træ køber jeg ovntørt. Ja. Jamen, så revner lortet. Hvad er det for træ? Bøgetræ. Bøgetræ? Ja, det er bøgetræ, ja. Ja. Så det er en kombination af 2 hobbies? Yes, ja. Og nu går jeg snart på pension. Jamen, hvad så? Så bliver der ikke lavet flere af dem her? Nej, jeg håber ikke. Laver du sådan mange, så vi har så et godt lager? Ja, det må du lige have, så vi får den af. Susanne, mange tak for nu. Jamen selv tak. Det ja. Var da et tak for. Hyggeligt. Hyggeligt, ja. Ja. Måde, ja. Ja, det gør vi om en anden her. Ja, ja. Det var et dejligt besøg, Ole. Ja, det var det. Det er dejligt at besøge Susanne og John. Ole, vi ses igen. Det gør vi. Ja, jeg tager min bil. Det er tak. Godt. Hej. Lav nogle lækre marcipan-påskeæg derhjemme. Det er jo snart påske. Så få fat i Johns marcipan-æggeruller.